Det er din lampe med. Det har jeg. Det er min. Ja. Hvad har du af forventninger til den her film? Jeg har rigtig høje forventninger. Det er jo både en rigtig god historie og nogle virkelig dygtige skuespillere. Og så er det jo sådan et stykke nationalskat også, ikke? Tove Ditlevsen, også en forfatter, jeg selv holder meget af at læse. Og jeg ved, det er også et projekt, der betyder meget for både Paprika og Lars. Så jeg glæder mig rigtig, rigtig meget. Jeg er lige blevet færdig med optagelserne til en tv-serie, der hedder Dark Horse, der kommer på TV2 næste år. Og før det lavede jeg en anden serie til TV2, der hedder Oxen, som kommer senere i år. Så jeg har været i TV2-land, og nu begynder sommerferien sådan så småt at kalde. Hvad skal du lave der? Jeg tror, at jeg skal være rigtig meget hjemme. Det ser ud som, at det bliver rigtig dejligt vejr, og vi har sådan forskellige projekter herhjemme, så vi skal være her nu til gode danske sommervejr. Dejligt. Og hvordan er det? I har et par små børn. Hvordan det har vi, ja. Jeg har også meget at se, så tænker jeg, at jeg er lige så fint for alt muligt, der er forstændt mig. Ja, men altså, det er der, jeg er fuldt knald på. Altså, de er 3 og snart 5 nu, og det er jo 2 piger, og de har utrolig meget glæde af hinanden. Så der er også rigtig meget dejlige stunder, hvor de bare leger sammen og finder på alt muligt. Trotterier og sådan noget, så vi hygger os rigtig meget. Tak. Selv tak.